Goddag. Velkommen til ekstern undervisning her på UC+. I dag der skal vi igen snakke om possessive pronomener. I dag der skal vi kun arbejde med possessive pronomener i tredje person. Sidste gang der lærte vi om sin, sit og sine. Jeg kan altså sige, Peter elsker sine børn. Men i dag der skal vi også arbejde med hans og hendes. Fordi der er en forskel af difference. Hvis jeg siger, Peter drikker sin kaffe, eller Peter drikker hans kaffe. Det er ikke det samme, og det er det, vi skal kigge på i dag. Her der står forskellen mellem hans og hendes, sin, sit og sine. Altså, the difference between hans og hendes, eller sin, sit og sine. Når vi bruger sin, sit og sine, så står der, det viser tilbage til subjektet. Hvis vi tager første sætning, så står der, Peter elsker sine børn. Vi har brugt sine, og når der står, det viser tilbage til subjektet, vi har verbum elsker, Peter er vores subjekt. Når vi bruger sin, sit og sine, så viser de tilbage, det er altså Peters børn. Så Peter elsker sine børn. Peter elsker sine børn. Det er Peters børn. Hvis der står, Peter elsker hans børn, så viser hans til en anden person. Det er altså ikke Peters børn, men måske Christians børn. Så sin, sit og sine viser tilbage til subjektet. Hans eller hendes viser ud til en anden person, en ekstra person. I det andet eksempel, Peter vasker sin bil. Det er altså Peters bil, der bliver vasket. Hvis der står, Peter vasker hans bil, så er det ikke Peters bil, men en anden persons bil. Der er altså en stor forskel på, hvis bil, der bliver vasket. Er det Peters, eller er det en anden person? Så står der, sin, sit og sine kan ikke være subjekt i en sætning. Fra før lærte vi, at sin, sit og sine viser tilbage til subjektet. Derfor kan det ikke være et subjekt. For eksempel sætningen, sin mor laver god mad. Det kan vi ikke sige på dansk, fordi sin er nu subjekt, og det duer ikke. Sin, sit og sine skal vise tilbage til subjektet. Det kan ikke være subjekt. Derfor er den rigtige sætning, hans eller hendes, hvis det er en pige, mor laver god mad. Den er fin. Det er altså tredje person, og det er en mor, der laver god mad. Hvis vi tager sætningen hernede, Morten og sin kone var i skole. Som I kan se, det er ikke en god sætning, fordi hele Morten og sin kone, det her, er altså subjektet. Og det kan vi ikke. Vi kan ikke bruge sin som en del af subjektet, og derfor er sætningen forkert. Den rigtige sætning, Morten og hans, fordi Morten er en mand, hans kone var i skole. Så altså sin, sit og sine må ikke være subjekt eller en del af subjekt. Hvis det er en del af subjekt, så skal vi bruge hans eller hendes. Hans, når det er en mand, hendes, når det er en dame. Her har vi 3 sætninger. Der er en fejl i hver sætning. Den første, der står, Morten elsker hans kone. Kan I finde en fejl i sætning 1? Man kan sige, sætningen grammatisk, den er okay. Fordi sætningen betyder, at Morten elsker en andens kone. Morten loves another wife, another person's wife. Og forhåbentlig, hopefully, så skal der ikke stå hans, men sin. Fordi nu, hvis
vise sin tilbage til Morten. Så det er altså Mortens kone, som Morten elsker. Hvis der står hans, så er det ikke Mortens kone, men en andens kone, han elsker. Sætning 2. Sin mor bor i Aarhus. Kan vi finde en fejl i sætning 2? Vi lærte før, at sin må ikke være subjekt. Her har vi subjektet. Derfor duer sin ikke. Vi kan skrive hans eller hendes mor bor i Aarhus. Hans og hendes kan være subjekt. Sin, sit og sine kan ikke være subjekt. Den sidste sætning. Susie og sin datter spiser med. Kan vi finde en fejl i sætning 3? Vi har samme problem som her. Vi har sin. Her har vi vores subjekt, Susie og sin datter. Sin kan ikke være subjekt. Derfor må vi skrive hendes. Her kan vi ikke skrive hans, fordi Susie, det er en pige, en dame. Så den rigtige sætning vil være Susie og hendes datter spiser med. Tak fordi I så med, og vi ses næste gang.